har sådan et princip, der hedder, jamen, alt i en kasse og så ud til kunden. Og det er så i hele verden for vores vedkommende. Produktionen af siloer starter derfor på pallefabrikken. Morten Christensen saver træet til og sømmer det sammen til store paller. Ja, så skulle vi købe med en anden firma, der laver dem på samme mål jo. Fordi det er ikke ligesom sådan en dernede, det er sådan en Europapal, det er standardmål. Det er det her jo ikke. De skal passe på de siloer, vi laver. Så hvis vi skulle købe dem udefra, så skal vi bare købe dem af nogle andre, der selv laver dem. Alle siloerne bliver leveret i store trækasser, og så skal kunderne selv samle dem. Herovre der sørger vi for, at de bolde, der skal bruges til at bolde siloer sammen med, at de er pakket og i kasser. I stedet for at tælle boldene og møtrikkerne, bliver de vejet. Der skal nemlig bruges rigtig mange til hver eneste silo. Der kan godt være år, hvor der kan godt være en 10-15.000 bold og møtrikker på en enkelt år. Så det er mange kasser, der bliver fyldt op med bolde. BM Silofabrik laver firkantede siloer i stål. Siloerne bliver brugt i landbruget som her, men de bliver også brugt i industrien og til biobrændsel. Men oprindeligt startede det hele med en træsilo for 47 år siden. Det er mine svigerforældre, Bent og Elsebeth, som har startet den tilbage i 1965. Og ja, de startede i det små med at lave en tørresilo, fordi at kornet var vådt, og ja, det kunne man jo ikke bruge som landmand, så Bent han byggede sig en tørresilo. Og da han havde gjort det, så skulle naboen bruge en, og fætteren skulle bruge en, og hver gang så blev det afregnet i en kasse cigar. Så det var ikke så smart, han røg ikke, så han måtte finde på noget nyt. Så ham og Elsebeth blev enige om på et tidspunkt, at de skulle prøve, om de ikke kunne gøre det til en levevej. I 1996 købte Dorte og hendes mand Claus fabrikken, og i starten var det faktisk Claus, der var direktør. Det er jo vigtigt som leder, at man erkender, hvad man er god til og hvad man ikke er god til. Og det er også vigtigt, at det man har lyst til, det er det man beskæftiger sig med. Og jeg har ikke noget ønske om at være direktør. Jeg har et ønske om, at det her firma her, nu det tilfældigvis er familieejet, jamen, og det er noget, jeg brænder for, så vil jeg jo gerne se det videreført. Derfor spurgte Claus og hans far for 3 år siden Dorte, om hun ikke ville overtage ledelsen. Jeg sagde pænt nej tak, og så gik jeg. Så kom jeg tilbage næste dag og sagde, at hvis de mente det seriøst, så måtte jeg jo nok hellere overveje at sige ja. Så det har jeg været rigtig glad for. Det har jeg gjort siden 2009. Og den tidligere direktør har givet det fulde ansvar fra sig. Når man har direktørhatten på, så er det vigtigt, at man får lov at bestemme i det. Så hvis vi er uenige, som man altid er, når man begge to har en mening om tingene, hvis det er herude, jamen, så må jeg jo sige, at det er hende, der er direktør, så er det hende, der bestemmer. Jeg synes egentlig, det fungerer rigtig fint, og han nyder bare og kan sige, det kan du bare spørge Dorte om, og så går han. I dag er Claus Martinsen eksportsælger og kører rundt i det meste af Europa for at sælge samle-selv-siloerne. Vi sælger altid til en forhandler eller en agent. Det er over hele verden. Det er klart, der falder mest af tæt på, det vil sige i Europa. Tyskland er et af vores store markeder, men bestemt også Benelux-landene. I dag står siloerne fra Tvis over det meste af verden. Faktisk er Danmark et af de lande, hvor der bliver sat færrest BM-siloer op. Der kan være rigtig mange siloer i en container eller på en lastbil, så det koster som regel ikke mere at sende 40 silo i en 40-fods container til Mexico, end det gør at sende den til Skive. Stålet kommer hjem i store ruller, der bliver skåret op i plader. Herefter tager en robot med sugekopper fat i stålpladerne og sætter dem ind i hulmaskinen. Det er David Sutton, der programmerer hulmaskinen. Der er mange forskellige programmer, den skal køre. Så vi har travlt med at få den med forskellige emner. Når stålet har fået de rigtige huller, skal det bukkes. Det bliver gjort på en af de 2 bukmaskiner. I dag er det Rune Thomsen, der betjener den ene. Det er meget sjovt at
det havde jeg heller ikke selv regnet med, at jeg skulle til herude. Men det er et spændende job, man lærer en masse ting, som man ikke havde regnet med. Det er i den sorte afdeling, at smedene og svejserne holder til. Her bliver der lavet tilbehør og smådele til siloerne. Ja, det er jo det bedste sted her. Det er det, vi allerbedst kan lide. Ja, vi har det rigtig godt hernede i hvert fald. Fri under ansvar i hvert fald. Hvorfor er det bedste arbejde her? Ja, ikke, vi kan selv bestemme arbejdsdagen. Vi skal bare sørge for, at det, der kommer ind på ordersedler, det bliver lavet. Og det, jeg er ved at lave, det er transportsnegle, fast transportsnegle. Det er sådan lidt en mellemting, hvad vi laver. Og de bliver lavet alt fra 3 meter, og 1 meter og halv meter. Så har vi så nogle specialorder, der kan vi lave op til 12 meter i gangen. Det er en 21-årig nyudlært smed, der har ansvaret for afdelingen, hvor der arbejder 7 smede. Jamen, jeg blev ansat som lærling tilbage i 2007, og så stille og roligt blev hun kørt ind som den, der prøver at styre det herovre. Det kan engang imellem godt være lidt sjov, så det er lidt mærkeligt, men tager det stille og roligt. På tegnestuen bliver de forskellige siloer designet og udviklet. Mine opgaver, det er jo sådan set konstruktionsfasen. Vi sidder og laver alle produktionstegningerne og det, der skal til, for at de kan få lavet selve siloerne. Så vi får en idé eller et kundeønske, og så finder vi ud af, om det kan lade sig gøre, og så sender vi det videre i produktionen. Hos BM Silofabrik har de 7 forskellige størrelser siloer, der kan kombineres i mange forskellige varianter. Er en silo ikke en silo? Altså er det ikke det samme, bare forskellige størrelser, eller hvad? Det er det jo på sin vis ikke, fordi det alt sammen det har noget at gøre med, hvilke materialer man jo har i de forskellige siloer. Så der er jo forskellige krav med hensyn til, om det er til fødevarer, eller om det er til plastindustri, eller hvad det er til. Nu må vi se, om vi kan få den til at passe. Ja, det skulle det da gerne. Som noget helt nyt, så er designeren sammen med de andre medarbejdere i gang med at udvikle en helt ny silo. Det er siden, der skal trykke sammen. Ja, jamen, der er jo den specielle ved, altså, at normalvis inde i vores stålsilo, der har vi sådan nogle indvendige afstivninger, som gør, at siloen den bliver solid. Og det er mange gange et problem, at materialerne de vil hænge op på de her afstivninger. Så der er vi ved at udvikle en, hvor der ingen indvendig afstivning er i. Så man kan sige, at den er fuldstændig glat indvendig. Det er Claus Martinsen, der er idémanden bag den nye silo. Og den har været undervejs i 10 år, så det er en stolt opfinder, der nu kan se siloen i produktion. Det er simpelthen skønt. Det er ligesom en lille dreng, der har fået julegaver. Det er den samme fornemmelse, man har af det nu. Og det har jeg drømt om mange gange, og nu står den første model af den herude. Den nye silo er allerede blevet solgt til en kunde i England, og målinger herfra skal bruges til at videreudvikle siloen. Det kommer til at passe bedre med hjørnet deroppe nu. Ja. Jeg tror helt sikkert, at det bliver et nyt godt ben for os at stå på. Vores kunder har efterspurgt den i alle årene. I løbet af 2012 er det planen, at fabrikken skal indvie en ny produktionslinje, der skal være robotstyret.